có thời gian để học nếu chẳng may có liên quan thì nó thì nó muốn gì đâu thì là phải nhớ chứ Han bliver brugt det forkerte sted. Han scorer ikke noget på den plads. Hvem? Hedlund. Han er god offensiv, men jeg synes ikke, han har en god angriber. Han laver ikke mål nok. Hele holdet. Når de synger holdet. Det er 8,5 hold, der er rødt, skal man huske. Det er det. Der er mange udvægningsfans, der er kommet. Det er lige en busfuld. Mathias Kræve, jeg kunne ikke forstå, hvad de sang. Det er Mathias Kræve. Jeg skal lige vente og tælle mig, for jeg har ikke været her. Ikke bedre til dig. Hvad? Ikke bedre til dig. Satans. Jo, jeg må gøre det nu. Jeg har fået lov min mor. Ej, jeg har fået lov min far. Kæve Tjæppe! Kæve
tæppe, Kevin tæppe, alle, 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 Kevin tæppe, Kevin tæppe, Kevin tæppe, alle, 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 Kevin tæppe, Kevin tæppe, Kevin tæppe, alle, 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 Kevin tæppe, Kevin tæppe, Kevin tæppe, alle, alle. Sådan er det bare. Hvad siger du? Ja, det er det. Hvem fanden skulle det ellers være? Ja, men der er simpelthen god, mand. Ja. Er det ikke sidste? Er det ikke den sidste? Nej, den står og gør et eller andet. Hvor mange er det? Brugs. Andreas Busalele, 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 Andreas Busalele. Store patter!